Det er den 16. september 2017. Klokken den er omkring 1:30. Og jeg skal til at finde et sted at sove. Og det er cirka 12 grader varmt. Det blæser, men, og det er det vigtigste, det regner ikke. Jeg tror, jeg satser på, jeg satser på tippen i dag. Og tager derud. Jeg har mit stash med her, som sædvanlig sovepose og liggeunderlag. Og jeg har ikke det fjerneste mod at sove udenfor, uanset hvor koldt eller hvor dårligt vejr det er. Mit problem består i, at jeg er tvunget til at gøre det en gang imellem. Og i dag er en af de her en gang imellem. Som regel, når det regner, så kan jeg belaste venner og familie. Men der er i allerhøjeste grad begrænsninger for, hvor tit og ofte jeg kan gøre det. Og alternativet, det er mændenes hjem. Og det skulle man tro var løgn, men som overlæge selv har sagt det, så har han jo skrevet mig op til et værelse der. Og som jeg har vist i nogle af de andre klip, så har jeg rent faktisk været på mændenes hjem. Og jeg kan satme godt love jer for, at jeg tror faktisk ikke, det er en overdrivelse, når jeg siger, at jeg hellere vil dø af kulde, end jeg har lyst til at sove der. Der er en usandsynlig modbydelig stemning. I hvert fald de to gange, jeg indtil videre har været her. Vi taler altså om hardcore narkomaner, der er stofforvirkede, aggressive, udadreagerende, truende, som jeg i hvert fald set kanyler ligge rundt omkring, så jeg må gå ud fra, at de fikser på mindens hjem. Jeg skal satme ikke sove der. Det skal jeg simpelthen ikke. Og så vil jeg sige lige, at vi skal dø af kulde herude. Meget, meget hellere det, end at få hiv eller hepatitis C, eller noget den dur. Man skulle ikke tro, at det er muligt i et velfærdssamfund for en ellers normal, velbegavet, ung, ambitiøs, og nu er det sgu ikke fordi, jeg er særlig ydmyg, faktisk ret dygtig, yngre læge, at havne i en situation, som jeg havnede i. Men det er ikke desto mindre sket. Som jeg tidligere har fortalt, så hverken ryger jeg, drikker, tager stoffer. Jeg er ikke psykotisk, jeg er ikke psykisk syg. Der er ikke noget til hinder for, at jeg ikke kan arbejde som læge. Det eneste, der er til hinder for det, det er, som jeg også tidligere har nævnt, Styrelsen for Patientsikkerheds magtafgangse, og det hvad der hedder demokrati. Men i talende stund, der vil jeg tillade mig at gøre det alligevel. Det er sgu ikke dig, der står på en helle midt i Sydhavnen på vej ned for at sove i en park i en sovepose, mens det er efterår, koldt, blæsende og det hele taget ret nederen. Altså,
Som jeg sagde før, så har jeg ikke jeg er ikke det store mod at sove udendørs i al slags vejr, men det skal fandme være under andre vilkår. Det skal være, fordi jeg er ude at trekke, eller på teltture, eller noget af den stil. Det skal med andre ord være frivilligt. Det skal ikke være, fordi du tvinger mig til det. Og det skal især ikke være, fordi du tvinger mig til det, fordi at du i et brev, sort på hvidt, som jeg med glæde skal disseminere ud til alle på internettet, har skrevet, at jeg ikke egner mig som læge, fordi at jeg har skrevet til forskellige myndigheder og formuleret mig, citat slut. Selve den sætning, det er præcis det, du har skrevet. Og selve sætningen lyder jo psykotisk. Det lyder som en tankeforstyrret sætning, som er meningsløs. Nu har jeg fortalt den til Gud og hver mand, og de giver mig, at de giver mig ret. Og det er jo ikke fordi, at det er mine venner og familie og sådan noget. Det er sgu også folk, jeg er uenig med. Folk, jeg debatterer med. De giver mig ret. Man kan for det første slet ikke bruge den sætning til noget som helst. Den er meningsløs i sig selv. Punkt 1. Punkt 2. Hvad er det for nogle myndigheder, jeg har henvendt mig til? Punkt 3. Hvad er det for nogle formuleringer, jeg er fremkommet med? Punkt 4. Hvad i alverden har det med min egnethed som læge at gøre? Det er alt sammen noget, du ikke kan svare på, men du konkluderer på den baggrund, at jeg ikke egner mig som læge. Og som et direkte som et direkte resultat af det, så er jeg på vej ned for at sove i en park som sådan en semi hjemløs person. Jeg har aldrig skadet nogen patienter, jeg har aldrig fejlbehandlet nogen patienter. Jeg har været en synes jeg selv god kollega. Jeg har i hvert fald ikke været en dårlig kollega. Jeg har været yderst arbejdsom. Jeg har været yderst flittig. Jeg har publiceret i internationale tidsskrifter. Jeg har gjort alt, hvad jeg overhovedet kunne, indtil den her modbydelige 5-årsfrist for læger ramte mig. Samtidig med, at jeg var så uheldig at løbe ind i nogle moralsk, fuldstændig korrupte lægekolleger. Langt de fleste læger i det land, de er jo altså særdeles dygtige, samvittighedsfulde og ansvarlige. Jeg har bare været ekstremt uheldig. Jeg kan godt mærke, at jeg er ved at være lidt træt og i øvrigt også lidt småforkølet og småsyg, men hvad kan man ellers forvente? Jævnfør den situation, jeg befinder mig i. Det er meget nemt at fordømme mig. Og jeg er den, der fordømmer mig selv allermest. Men det er umuligt at gøre det troværdigt, hvis I ikke har prøvet at stå i den situation, jeg står i. Og været i den situation, jeg har været i over 2 år. Hvor jeg gradvist har mistet min bolig, mistet mit lager, mistet min egen dele, min tilværelse, identitet, mit fag osv. osv. Nu skal jeg snart til at pusse næse her. Jeg er død hammerne forkølet her. Jeg har ondt i halsen. Og så skal jeg øvrigt finde chippen. Det må være den her vej her.